Tag pinden. Tag den. Tag pinden. Så stikker du med, nu kan jeg også hvad det hedder, hvad fanden er det? Han er det. Kasse den til man kan så jo. Hvad optager du i håb om, at ingen af dem falder, så vi har noget at grine af senere? Og man tager på en spil, når man tager. Jeg skal lige ved det der. Og så tager det nogle konkrete. Så regner det. Hop ned i vandet. Ja, udgangsstedet. Så vil jeg have at vide, hvor langt det er. Ja, jeg sagde, du kan gå ud lige her. Men på den måde, så skal du synge, at vi tager sådan en forsøg nu her, så vi giver dem ind i ringen. Når de kører dænger. Er de ikke? Ja. Jeg kan tage de der med, at det hvor meget det er. Ja, så må man ikke brænde bilen, det tror jeg tænker på, når de kommer dernede. Er de ikke Nå jo, men det er Altså hvis du skubber, så er jeg klar nu. Jeg tror ikke, han behøver ham med. Fedt. Den virker da også rimelig klar. Og du bliver kendt. Ja, ikke? Jeg har både min punkt og min bil i lommen. Det er altså ikke, at jeg skal blive voldt. Pluk blomster, pluk blomster. Jamen lidt så går Jack ned på knæ foran Simonsen. Lige før jeg tænkte mig at have brugt Simon for at bruge kendsituation, men jeg tør ikke at sige det højt. Det er ikke rigtigt. I troforældren står der et eller andet om ældre mænd, den over 49. De må blive siddende i bilerne, mens de unge de løber og trækker snor. Bliver. Altså det har jeg også hørt. Kom, Ja. Hvorfor lige præcis 49? Jeg troede det var en film. Kan man da også kalde det her. Så det er ikke noget, du skal lege. Det er kun fordi, når de er færdige med at lave det, er det selvfølgelig. Jeg kan altså sige nogle sjove lyde, han kan. Ja, jeg er heller ikke helt tryg ved ham. Han så? Du bakker forsen, når han ville fortsætte. Det ville han godt, ja. Det snyder der op, det var. Det er bare, vi skal ikke have Simon på vores sådan. Ja, der er ikke noget, du får med større minuspræmie, hvis du kan gå ud. Det er det eneste sted, I flyder. Ud af munden. Det er derfor din far snorker. Så han kan komme af med sveden fra tungen. Bare for at køre op. Det var ærmet, hvor du er på færdig.
Så kan vi ødelægge skolen. Nej, det må gøre med kat. Bare tage sådan en legetøj, så du hen over ryggen på. Lige op på, altså. Ui! Hvad man nu så får. Men det er jo, jeg synes, den her, det er jo godt nok. Her afslutter vi den her chancen her, ikke? Nej. Jo, Allan har måske kort. Vi har også hjælp med tommeren. Okay, så det vil vi så nogenlunde. Ved du hvad? Der er en eller anden, der kørt rundt. Skal jeg slå en knyder på den der, så du sætter tapeuderne om? Kan man skrive nummer 1? Nå, det er en opprøvning. Du har kørt rundt i en lille. Vi prøver på at trække en eller anden fri med de spil foran på Ja. Og så satte du fast, så satte jeg fast. Det eneste, der fik os ud, jeg tror, det var faktisk, det var Stig, der fik hævet os ud til sidst. Det ene, han kørte rundt, dengang kørte rundt med en... Nu er du sgu på, Dirk. Danmarks Radio. Danmarks Radio. Sig noget! Nu er du rundt om tak til Søl. Kan så... Lille princip i de andre. Og kom med Skal du ikke have skrevet Kong Henrik. Det var Simon, der er lige på kanten til at løbe lidt. Det er du bare på der. Kan løbe ind op? Ja, nu holder jeg hjælp. Stor hunde. Nu er det ikke lige så Har more penge. Og hvor er vi 2 uger tilbage? Perfekt. Så. Meget gerne. Vi vil beholde dem i det her. Det skal hjælpe begge sikkert. Er det ikke en marguerit? Ja, men den sidder fast, kun. Kan man ikke gøre sådan her, så graver en pind med? Det blev filmet. Skal du filme bilerne, hvordan de ser ud før, tror jeg, og så bagefter? Ja, det tror jeg.